Hej kære ven, jeg har en super spændende udfordring til dig, og det er en udfordring, som du kan bruge til at forandre dit liv på en helt fantastisk måde. Det er en business challenge, som løber over 60 dage, hvor du lærer at starte og drive en profitabel online business i fritiden. Og det med fritiden er vigtigt, fordi så kan du gøre det uden risiko. Målet er, at du tjener dine første penge allerede den første uge, og at du kan leve af det i løbet af et års tid eller to. Men hvorfor er det nu, at helt almindelige mennesker bør tænke på at starte en online virksomhed? Det snakker jeg om lige om lidt, men jeg giver dig lige et hint. Din købekraft er under voldsomt angreb i den her tid, og det har du sikkert lagt mærke til. Mit navn er Pete, og jeg har i mange år arbejdet med coaching og med uddannelse af coaches. Jeg har i næsten 40 år undervist i personlig og spirituel udvikling, og jeg er forfatter til 5 bøger. Jeg har været selvstændig entreprenør i alle de år, og de første mange år, der var det meget omkostningstungt at drive en undervisningsvirksomhed. Men i dag, hvor vi kan arbejde online, der er det meget omkostningslet, og du kan faktisk regne med en overskudsgrad på måske 80-90%. Så det er blevet meget nemmere. Men mindsetet, den måde, den tankegang, vi skal have for at lykkes som selvstændig, den er faktisk stadig nøjagtigt det samme, og det vil jeg fokusere på lige om lidt. Men først, hvorfor skal du gøre det her? På de sidste 4 år, der har vi haft en massiv inflation på alle de dagligvarer, og på transport og på opvarmning og sådan nogle ting, som vi mennesker går og bruger penge på. Cirka 40%, og nogle ting er steget 100%. Jamen det kan være smør og mælk og kød og sådan nogle ting. Og her den anden dag, der var en, der sendte mig et billede ud fra Bilka af. Sådan en lille glas Nutella, 135 kroner. Helt ærligt, hvad er det, der sker? Men summa summarum er, det er åbenbart noget, vi er nødt til at forholde os til, og jeg tror ikke, det bliver bedre i nær fremtid. Når regeringen siger, at nu er inflationen faldet fra 12% til kun 8,7%, så betyder det jo ikke, at priserne falder. Det betyder bare, at nu stiger de ikke helt så hurtigt mere. Men sagen er, at lønnen er jo ikke steget noget, der minder om. Den er måske steget på nogle områder 6-7, måske hvis du er heldig 8%. Reelt har du mistet omkring 25-30% af din købekraft på bare 4 år. Hvis man har 1, 2 eller 3 børn, eller hvis man godt kan lide at rejse, eller hvis man har store drømme for sit liv, så må det her der kunne mærkes. Og tro mig, det kommer ikke til at ændre sig forhold. Der er også en anden faktor, som kan spille negativt ind på det her. Det er, at kunstig intelligens kommer ind og snupper 11 millioner job. Det har EU estimeret inden for de næste 5 år. Så hvis der skal ske noget i vores liv, som er anderledes, så skal det nok komme fra os selv. Jeg tror ikke på, at det kommer op fra. Eller som jeg nogle gange siger, det er en god idé at grave brønden, før tørken sætter ind. Så det, som jeg tilbyder her, det er en business challenge, et lille forløb, som varer 60 dage, hvor du lærer at starte og drive en profitabel online business i fritiden. Og der var det, jeg sagde før, fritiden betyder, at du kan gøre det uden risiko. Målet er, at du tjener dine første penge allerede den første uge, og at du kan leve af det efter et års tid eller 2. Der er 4 forudsætninger, som skal være opfyldt, for at det giver mening at gøre det her. Og den første er, at du har en drøm for dit liv. Og det må gerne være en stor drøm for dit liv. En drøm, der er så stor, at når du kigger på dine midler, så ser det ikke godt ud. At der er ingen sammenhæng mellem de midler, som du har til rådighed, og den drøm, som du har. Og det her, det er ikke en skamfuld ting. Det er faktisk det, vi i coaching kalder et call to action. Der er et misforhold mellem det, du gerne vil opleve i livet for dig selv, og måske for dine børn, og det, du reelt har mulighed for at gøre, som tingenes tilstand er nu. Det er et call to action, fordi det spændingsfelt, der er mellem de 2 ting, det er jo en motivation. Det er grunden til at gøre noget nyt. Det vi i coaching kalder et hvorfor, eller på nydansk et why. Så der er 2 muligheder, når man oplever den her disharmoni mellem målet, eller drømmen, og vores midler. Den ene er, at du kan skrumpe din drøm, så den passer til dine midler. Men helt ærligt, eftersom de midler vil blive endnu mindre i årene, der kommer, så det, tror jeg, det er en sikker vej til et liv i stille desperation. Det, som er mit forslag, og det, som er mit formål med det her forløb, det er at lære dig at ekspandere den lille middelcirkel, så den kan rumme dine mål. Og hvem ved, hvad der sker derefter.
Okay? Så den første forudsætning for, at det giver mening at starte sådan et forløb her, det er, at du har en drøm, som er større end dine midler. Fordi hvis du ikke har det, så er du tilfreds. Men igen, jeg tror, at de midler bliver mindre med årene, fordi inflationen er kommet for at blive, og AI kommer så ind over på et tidspunkt. Ja. Jeg behøver ikke at uddybe det nærmere. Men forudsætning nummer 1, det er, at du har en stor drøm, som er større end dine midler. Nummer 2 forudsætning, det er, at du er modig. Du har et mod til at gå op mod strømmen. Fordi ved du hvad, når man bliver selvstændig entreprenør med en online business, så bliver du unormal. Du bliver afvigende lige på stedet. Fordi hele vores skolesystem handler om at uddanne os og programmere os til at blive lønmodtagere. Og det er ikke for at på nogen måde tale ned om lønmodtagere. Jeg har selv været lønmodtager. Jeg kender mange lønmodtagere, og vi er det sikkert alle sammen på et tidspunkt i vores liv, selvom vi starter tidligt som entreprenører. 95% af befolkningen er lønmodtagere, og det er normen at være lønmodtager. Og kun 5% er selvstændige entreprenører. Og jeg foreslår endda, at du starter i fritiden. Men det, der sker, når man går op mod strømmen, når man bliver unormal, jeg kalder det nogle gange at være afvigende. Vi er selvstændige entreprenører, vi er unormale, vi er afvigende, fordi vi kan finde på at gøre ting, som lønmodtagerne aldrig vil gøre. Vi kan finde på at kaste penge ind i et projekt, uden at have en garanti for, at det faktisk kommer igen. Vi kan finde på at sidde og arbejde en lørdag aften, hvor lønmodtageren så siger, har du ikke fri? Nej, fordi jeg laver noget, jeg virkelig holder af at lave, og det vælger jeg at gøre lige nu. Der er endda nogen, der vælger at gå ind i det her forløb her som pensionister, fordi de siger, jeg har mange gode år i mig endnu. Og så siger deres pensionistvenner, du har jo gjort, hvad du skulle. Så i det øjeblik, du proklamerer for din kreds af venner og familie, at nu er du selvstændig entreprenør, så starter der et hylekor af pas nu på, pas nu på, pas nu på. Har du tænkt på det? Har du tænkt på det? Hvad er det nu, du har gang i? Og den situation er afgørende. Hvad der sker i den situation, hvordan du møder den situation, er afgørende for din evne til at få succes som selvstændig entreprenør. Fordi bukker du hovedet, tager din plads på skolebænken igen og går tilbage til det, som du egentlig ikke var tilfreds med før. Eller møder du de her mennesker med styrke og går på mod og holder fast i din drøm, fordi det er det, det handler om. Det handler om, at du står ved din drøm. Og du står ved, at nu vil du være selvstændig entreprenør, fordi du har tænkt dig at realisere den drøm. Det skal ikke blive til en konflikt, det her. Det skal blive noget i retning af, og det har jeg har oplevet det så mange gange i mit liv. I det øjeblik, vi ændrer kursen en lille smule i vores liv, så starter hylekoret. Pas nu på, pas nu på, pas nu på. Og jeg tror, at de her mennesker er bange. Bange for, at du smutter fra dem, og du vokser ind i himlen, eller jeg tror også nogle gange, at de er bange for dem selv. Fordi hvis du lykkes med at realisere din drøm, og de har givet op på deres drøm, hvad siger det om dem? Så der er også noget jantelov i det her. Men sagen er, hvordan takler du den situation, når hylekoret starter? Det er altafgørende for din succes. Og i mit forslag er, at du siger, kære venner, jeg tror godt, jeg kan passe på mig selv. Tak for omsorgen, jeg elsker også jer. Og så går du bare videre med dit mål. Og så har vi et community til dig. Jeg har et community af selvstændige entreprenører, som når du gør de ting, som er vigtige for at få succes som selvstændig, så får du applaus. Du får ikke passe på. Okay? Så den der situation, du skal være modig nok til at gå op mod strømmen og stå ved din drøm. Det er nummer 2 forudsætning. Jeg tænker, det giver rigtig god mening for dig det her. Nummer 3 ting, det er, du skal have noget tid. Du skal putte noget tid ind i det her projekt her, hvis det skal lykkes for dig. Der er ingenting, der kommer af sig selv. Når vi går ind i detaljerne om det her, og det gør vi i et personligt møde, så kommer jeg til at nævne ordet passiv indkomst. Men passiv indkomst er aldrig passiv fra starten af. Der skal altid sættes et koncept op for, at tingene virker og bliver til passiv indkomst. Jeg kan leve af min passiv indtægt, men jeg har også gjort det her i lang tid. Okay? Og det er lidt et løfte, at der vil være passiv indtægt i det her projekt allerede i løbet af de første 60 dage, men vi er nødt til at investere noget tid i det. Og det du skal bruge, det er minimum 10 timer om ugen, og gerne 15 timer om ugen. Det skal du bruge for at arbejde det her op, i hvert fald i de første 60 dage. Men hvis du vil kunne leve af det efter et års tid eller 2, så skal du fortsætte med minimum 10 og gerne 15 timer om ugen. Og hvis du siger, det kan jeg ikke finde, så siger jeg til dig, så skal vi måske arbejde med at afklare og måske også vokse din drøm en lille smule. For er der noget, jeg har lært gennem coaching i alle de år, og jeg tror faktisk, det burde være coachens vigtigste regel, det er,
Når noget er vigtigt for os, så finder vi også midlerne til det. Og midlerne, det er altid tid og penge. Når noget er vigtigt for os, så handler vi også på det. Så det kan være, at vi skal gå ind og arbejde lidt med dit mål, for at du finder de timer. Og så er der en helt anden ting ved det. Prøv lige at høre her. Den typiske dansker bruger et sted mellem 15 og 20 timer på at sidde og scrolle på deres telefon på sociale medier hver eneste uge. Prøv lige at høre her. Giv mig 10 af de timer til at bygge noget stort, som du kan bruge til at forandre dit liv på en helt fantastisk måde, og som du kan have værdi af i de næste mange år, komme til at leve af, og rejse og alle de her spændende ting. Og så kan du bruge de sidste timer på at sidde og scrolle efter kattekillinger og hundevalpe og madopskrifter og Russian babes og hvad du ellers sidder og kigger på, men giv mig 10 timer. Okay? Det var nummer 3 forudsætning. 10, gerne 15 timer. Nummer 4 ting, det er, at jeg vil gerne have din fulde opmærksomhed og commitment på det her projekt. Så jeg vil have, at du lægger et depositum på 13.500 kroner. De 10,5 af dem får du igen efter 12 måneder ved at gøre det, som du alligevel skulle gøre, hvis du mener det alvorligt. Nemlig, at du vil realisere den her drøm. Og det er det, der skal gøres. Der er intet af det, der er svært, men det skal stadig gøres. Okay? Så 13.500 i depositum, for at sikre, at jeg har din opmærksomhed, og jeg har dit commitment. 10,5 af dem får du igen efter et år, og de sidste 3, dem har du tjent hjem i løbet af den første måned eller 2. Og der er også nogen, der tjener 10.000 den første måned eller 2, eller måske 15 eller mere. Men jeg garanterer dig, at du har tjent de 3.000 hjem i løbet af de første 2 måneder, hvis du gør det, du skal gøre. Okay? Så hvorfor er det bygget op på den her måde her? Nu får du lige et lille crashkursus i det, man kalder adfærdsprogrammering. Prøv lige at høre her. Hvis du sætter et belønningssystem op, som belønner det at fejle, så får du folk til at fejle. Så prøv lige at forestille dig, hvis man lavede sådan en business bootcamp, som det her på en måde er, og man fortæller dig, at hvis du ikke lykkes med det, hvis du ikke er tilfreds efter 3 eller 6 måneder, så får du dine penge igen. Så vil der være nogle tidspunkter undervejs, hvor du skal gøre noget, hvor du måske er en lille smule ængstelig, eller noget, du ikke er vant til at gøre. Og så kan du sidde og tænke, jeg behøver ikke at gøre det, for jeg kan altid få mine penge igen. Så dit commitment vil på den måde ikke være komplet. Så det har vi vendt om her. Jeg vil komme med en anden analogi. Hvis du skal træne en hundevalp i at tisse på avisen, i stedet for på gulvtæppet, så skal du give den godbiden, når den endelig tisser på avisen, og ikke på gulvtæppet. Hvis du giver den godbiden, når den tisser på gulvtæppet, så bliver den ved med at tisse på gulvtæppet. Så det er bygget ind i det her. Det er rigtig smart adfærdsdesign. Du får belønningen, når du gør det, der skal gøres, og ved du hvad, så får du også de resultater, du ønsker, og så bliver du også tilfreds, og så får du med glæde dit depositum på 10.500 igen efter et år. Okay? Så det er bygget crazy godt op, det her. Så lad mig lige opsummere. Vi snakker om et 60-dages forløb, hvor vi arbejder sammen med coaching. Minimum en gang om ugen mødes vi, men hvis du er meget ivrig og vil gerne vil gøre det på måske 14 dage eller en måned, jamen så er vi nødt til at mødes måske nær dagligt. Og det er der plads til i min kalender, så bare sig til. 60 dages business challenge, hvor du lærer at starte og drive en profitabel online business i fritiden. Med alt hvad det indebærer af sikkerhed og risikofrihed, fordi du kan gøre det i fritiden, mens du stadig har din indkomst fra dit job. Målet er, at du tjener dine første penge den første uge, og at du kan leve af det i løbet af et år eller 2. Du skal have en drøm, du skal være modig, du skal have tid, og du skal kunne lægge et depositum på 13.500. Og så er vi kørende, og det bliver sindssygt godt. Hvis du synes, at det her det lyder rigtig spændende, og du godt kunne tænke dig at få alle detaljerne på, fordi jeg har kun givet dig overskrifterne og noget af benefitet, som du kan få ud af det her, der er meget mere til. Så hvis du godt kunne tænke dig at få detaljerne på det her, så skal vi 2 mødes på et personligt Zoom-møde en af dagene. 30-45 minutter, hvor jeg giver dig alle detaljerne, viser dig i detaljer, hvordan det her hænger sammen, og hvor genialt det er. Okay? Du kan finde mig på LinkedIn, du kan finde mig på Facebook, du kan sende mig en besked på LinkedIn, du kan sende mig en messenger på Facebook. Mit telefonnummer er 29 43 96 47. info@peterandersen.dk. Den ligger lidt hos dig nu.
Hvis du kunne tænke dig at transformere dit liv på den her helt fantastiske måde, og få mere fleksibilitet og frihed i dit daglige liv, så skal du gøre det her. Jeg glæder mig til at møde dig på et tidspunkt.